Et pitstop hjemme. Det var meget varmt ved Paragol. Super flot. Men det var de der 34 grader. Men når der ikke er super meget skygge at gå rundt i, så bliver det meget varmt til allersidst. Så hurtigt hjemme. Jeg har lige været bad for at skifte noget tøj, så jeg ikke var i det samme svedige tøj. Nu skal vi ind i byen, have noget at spise, og så kigge lidt på butikker. Og så finder jeg bare ud af, hvad vi gør derfra. Så super hyggeligt indtil videre. Men når det er så varmt, så er det, meget, så er det i hvert fald sværere at nyde de ting, man nåede at se. For det er rigtig varmt. Vi lavede inde på at spise på Taco Bell. Første gang jeg har været inde og spise der. Jeg er kæmpe fan. Jeg kan godt lide sådan noget billig mexicansk mad, så det behøver ikke være så fancy for mig, for at være helt ærlig. Så hurtigt forestiller, nu skal vi ned til noget, der måske et sted, hvor man får sådan nogle cinnamon rolls. Vi kender måske Cinnabon fra England eller USA, jeg kan ikke huske, hvor der er fra. Men noget, der minder om det, det kan også godt være, at det ikke er det. Vi kiggede på navnet, og det havde lidt det samme navn, det hed bare Café efter, men vi håber, og det skal vi bare ud og kigge i nogle butikker, som sagt tidligere. Og så skal vi lige finde ud af, hvad fanden vi skal lave bagefter. Om vi skal på stranden, eller hen eller sted, finde ud af. Så var fanden på vej hjem igen. Det har været en hektisk dag i dag. Nu har vi lige slappet en lille smule af herhjemme. Taget bad. Få svedt en lille smule af. Det er fandme rart at have aircondition. Det er sådan helt ærligt. Vi regner med, at vi skal spise noget sushi til aftensmad. Så vi skal bare lige finde et sted. Heldigvis er det lidt ligesom i Tyskland. I Berlin for eksempel. Det er der, hvor jeg spiser sushi i Tyskland i hvert fald. Hvor man bestiller 8 stykker hosomaki for eksempel, eller et stykke nigiri. Ikke ligesom i Danmark, hvor man køber x antal stykker, og så får man sådan det helt præcise, så får man måske 3 nigiri og 4 hosomaki og sådan noget andet. Hvor for mig, jeg spiser meget simpelt sushi, by the way. Jeg er ikke så stor fan af alt det der. Jeg vil ikke sige mærkeligt, fordi det er det ikke. Jeg spiser bare det meget simple, og det er det, jeg godt kan lide. Men det er ikke sådan super godt på normale sushi-restauranter i Danmark, og det er derfor, jeg altid spiser. Alibi, som så jeg kan vælge, hvad jeg har lyst til. Så. Men det er super fedt, da de gør det sammen, som de gør i Abli, hvor man bare vælger det, man gerne vil have. Så. Nu skal vi bare lige have taget noget tøj på, og så tror jeg bare, vi hopper afsted til noget rigtig asiatisk mad. Wow, se en flot bygning. Ikke så? Okay. Let's try again. Let's try again. Hey! Hey! Nu er vi på vej mod et marked. Jeg har ikke lige huske navnet på, men jeg kan ikke huske, om det er et loppemarked, eller det er folk, der faktisk har faste boder. Det er lige der bag os, så det bliver sjovt. Markedet her i Barcelona har indtil videre været min favoritsted, så man ikke det her, det bliver meget sjovt.
Så er vi på vej hjem. Vi skal lige hjem til hotellet. Vi skal lige have taget bad, for vi har været meget svede i dag. Det har været endnu en rigtig, rigtig varm dag her i Barcelona. Når vi så er færdige, så kan vi nok slappe en lille smule af, og så tager vi afsted til træning. Så det hedder Altafet Diagonal. Okay. Fandt bare sådan et sted, hvor man kunne købe sådan nogle dagspas. Hvor jeg så fandt ud af, at hvis jeg gik ind på deres hjemmeside, så kunne vi have fået et gratis sted for at betale 7 euro per person. Så det er jo rigtig nederen, men sådan er det. Det kan godt være, at jeg træner igen senere på ugen. Eller vi træner igen senere på ugen. Min ven Magni, som I nok kender, han kommer herned i dag. Han skal også på ferie med Barcelona, så han skal også måske ind og træne, så måske tage min træning sammen. Så. Men det bliver senere på ugen, måske torsdag eller noget. Så det kan nok blive rigtig hyggeligt. Men vi skal lige hurtigt hjem, bade og sted til træning. Skal vi i stedet? Så jeg ikke vidste, så er jeg bange for højder. God dag alle sammen og velkommen til. Jeg sidder lige her hos Sonja lige nu, ude på Isantan for at være helt ærlig, og sidder op optager det her commentary. Jeg sidder udenfor, fordi solen skinner, og vejret er dejligt, så jeg tænkte, at jeg sidder for at sidde i sengen. Så går jeg sidde udenfor og nyde det dejlige vejr. Det betyder så også, at hvis du hører en eller anden bil køre i baggrunden, eller nogen snakke, eller en lille fugle piber, så er det derfor. Men den anden dag, vi egentlig skal snakke om, det er, hvor meget volumen, eller må jeg sige, mange sæt, man skal lave per muskel, per træning, i forhold til hvor øget man er inden for styrketræning, for at få det optimale og det maksimale ud af sin træning. Så, men først vil jeg lige hurtigt gå igennem træningen. Jeg startede med noget gang på incline løbebånd, bare lige for at få kropstemperaturen lige smule op. Det var rigtig, rigtig varmt udenfor, men super koldt inde i centret, fordi de bare havde taget deres AC og sat den på en 4 grader eller sådan noget. Det var meget koldt. Så jeg tænkte, at jeg ville få min kropstemperatur en lille smule op, hvilket også hjælper, når man skal til at i gang med sin træning. Så jeg tænkte at lave en overkropsfokuseret træning, så jeg startede med nogle bent over barbell rows, og så sætter man nogle straight bar pulldowns. Barbell rows var en øvelse, jeg startede med dengang. Den laver en lille smule tung, og så laver jeg en lille smule fokus på en langsommere excentrisk i pulldowns. Det skal lige sige, de der plader var elendige, som jeg også skal se her under incline barbell press. Det er som om, at diameteren i pladerne er ikke den samme som den på stangen. Så de wobbler lidt rundt, hvilket gør det meget svært at kontrollere. Ligesom sådan noget bamboo bar press og sådan noget, hvor den wobbler helt vildt sindssygt. Men yes, så vi som sagt efter noget ryg der, gik vi videre til incline barbell press superset med floor flies. Jeg fik ikke lige filmet floor flies, men det var fordi, jeg ikke kunne få en ordentlig vinkel på det. Det er altså en rigtig, rigtig god øvelse. Klart noget, jeg kan anbefale at bruge. Det er sådan en meget god øvelse at lave, hvis man måske har lidt ondt skulder, når man laver flies. Da man ligger på jorden og ikke kan lave en længere range of motion, end når albuen rammer jorden. Og det sikrer en, at en skulder ikke kommer ud i en vinkel, hvor den er sådan lidt for presset, og måske ikke helt skal være med så meget vægt, som man kan lave under flies. Så bagefter givet vi til noget skulder. Det var bare noget skulderpres superset med noget lateral raises, tror jeg, hvis det var. Det var noget tid siden det her. Så lavede jeg et superset til arme, eller superset til triceps og et superset til biceps, hvor jeg lavede triceps pushdown, en V-bar pushdown superset med en long head tricep extension maskine. Og så supersetter jeg preacher curl maskinen med hammer curls. I får ikke lige se hammer curls, men det er fordi mit kamera døde. Så yes, dagens emne. Hvor mange sæt man skal lave per muskelgruppe per uge, i forhold til hvor trænet man er. Som begynder, at det er en person, der har trænet under et år, der skal man lave cirka 5-10 sæt per muskelgruppe per uge. Når man er lidt smule mere øget, når man har trænet mellem 2 og 3 år, så kan man lave mellem 15 og 20, og så når man har trænet mere end de der 5 år, og man er sådan ved at være en lidt veteran, så kan man godt lave cirka mellem 22 og 30 sæt. Der er selvfølgelig nogle muskelgrupper, der skal bruge flere sæt end andre. Biceps skal for eksempel ikke bruge 30 sæt om ugen. Sådan nogle øvelses eller sådan nogle muskelgrupper som ben, baller, kan godt bruge nogle flere sæt end for eksempel arme. Men det man også skal huske, det er, at arme får en masse arbejde under de forskellige andre øvelser, man laver. For eksempel biceps får en masse øvelser under pull-ups, bend over rows og andre trækøvelser. Og triceps og skulder får en masse arbejde under brystøvelser, sådan noget som en clean barbell press, flad bænkpres, dumbbell arbejde og alt muligt andet. Så de får sådan noget arbejde, mens man måske ikke rigtig tænker over det, men i det store billede giver det også en masse. Så det var egentlig
emnet. Det var ikke så meget at snakke om, jeg ville bare lige hurtigt give det videre, da jeg hørte en masse podcasts om det her for tiden. Og så tænkte jeg lige, at jeg ville videregive viden til alle mine dejlige følgere. Så næste video, det bliver forhåbentlig en top 6 placings til Classic Fysik. Forhåbentlig. Det kommer lige an på, hvordan det var tæt på selve konkurrencen. Jeg kommer til at lave det, da der ikke er super meget længere tid til selve konkurrencen starter. Så jeg håber, I vil tune ind til næste video, og mange tak for jer med. Booty fit, met a kid, know that way, yeah. Couple checks on my wrist, I'm okay, yeah. Bro, my wrist, getting paid, yeah. Don't dismiss, big trippy, ride the wave.